Der dør omkring 53.000 personer om året i Danmark. Langt de fleste dødsfald har en naturlig forklaring, men ikke altid. Når dødsårsagen skal fastslås, kommer retsmedicinerne ind i billedet. Det er veludtalt dødsstivhed i leddene. De kan afsløre din krops hemmeligheder og hjælpe med at finde ud af, hvordan en person er død. Retsmedicinere arbejder inden for tre områder. Retspatologi, retskemi og retsgenetik. For at vise, hvordan de arbejder, har vi lavet et fiktivt dødsfald med en ung kvinde, der er fundet død. Og umiddelbart er dødsfaldet et mysterie. Den første retsmediciner, der møder livet, er Jytte Banner. Hun er retspatolog og undersøger den døde krop. Allerførst bliver kroppen scannet. Hvis det er skud, ofre, vi har med at gøre, er det meget, meget nemmere at finde metalstykkerne fra projektilerne eller hele projektiler. Og det kan også være en hjælp, hvis vi kigger på stikkanaler efter stikdrab. På scanningen kan de se et kraniebrud bagerst på kvindens kranie. Hun har en sådan en ligeforløbende mørk linje her, som er en brudlinje i kranieknoglen. Retspatologen skal også obducere den døde, det vil sige åbne kroppen op. Men der skal ofte flere undersøgelser til, så den næste fase er, at kvindens blod sendes til retskemikerne. De tjekker for stoffer, alkohol og medicin gennem blodprøver, spyt, væv, urin eller hår. For eksempel kan man spore visse stoffer i et hårstrå et halvt år efter stofferne er indtaget. Marie Mardal er retskemiker og undersøger kvindens blodprøve for stoffer og alkohol. Blodprøverne viser, at kvinden har alkohol og stoffet MDMA i blodet. Det er sandsynligvis taget inden for et halvt års tid inden dødstidspunktet. Og det er også i så lav koncentration, at det næppe er det, der er skyld i, at hun er død. Endelig skal retsgenetikerne også ind over. De kan finde DNA-spor ud fra sæd, blod, spyt eller andre biologiske spor. Bo Thisted Simonsen er retsgenetiker. I vores fiktive sag vil man undersøge, om kvinden har været udsat for seksuelt overgreb. Det gør man ved at lede efter biologiske spor i hendes trusser. De her underbukser, der har opgaven været at lede efter sæd. Og hvis vi finder spor på sæd og sikrer sporet med henblik på at se, om der er DNA fra sæden, og hvis der er det, få en DNA-profil fra den person, der har afgivet sæden. Resultaterne af retspatologens, retskemikernes og retsgenetikernes arbejde hjælper politiet med en forklaring på, hvad kvinden er død af og hvordan det er sket. I vores fiktive dødsfald viser undersøgelserne, at kvinden er faldet højt oppefra. Måske fordi hun har været påvirket af alkohol og MDMA. Ved faldet har hun slået hovedet, og hjernen har taget skade på en måde, der har været dræbende. Selvom dødsfaldet er fiktivt, er dødsårsagen langt fra et særsyn. Vi ser her på afdelingen ofte dødsfald, som er forårsaget af, at folk har været påvirket af stoffer, men det skyldes ikke egentlige forgiftninger. Okay, så ikke egentlige forgiftninger, men man dør som følge af, at man gør noget dumt i virkeligheden? Ja, præcis.